Nogle gange, så er man eddermame og sløv. Nej, jeg føler mig sløv. Ja, du ser også lidt. Man skal selvfølgelig altid huske sund og rask, sund og rask, sund og rask, solen skinner. Lige så vigtigt så er det at få bygget et papmaché hønsenet, et styks Anne-Marie Helger, et styks Kim Larsen, et styks Tusen. Hver af disse papmaché figurer, kan vi sige, disse pragtfulde figurer, skal jo så være indeholdt en mobilmast. Hej, nu er manden der stået helt af. Kan du ikke se det? Vi skulle have stoppet det der chemtrails for længe siden. Den er stået helt. Men sådan bliver vi over 1 million på gaden. Dyber. Over 1 million på gaden. Der er ikke noget signal. Hov, der er signal her. Kom, følg med. Præcis. Over 1 million på gaden med fakler. De rækker ind mod Christiansborg og siger, hey du der, få lige fødderne ned og tag hatten af. For du trænger til at få massage. Og hvad nu ellers skal være, det er også mennesker. Prøv lige at se Lykke. Han ser ikke sund og rask ud, vel? Nej, men jeg cykler. Ja, Rynkeby. Svær er det jo ikke, altså. Må bære over med mennesket som sådan. Der kan godt være, at der er nogle andre, der har nogle meninger. Ja, men alle vil ind i politik, og ingen vil absolut underskrive grundloven. Og alle vil dit, men de vil heller ikke den vej. Og så vil de også gerne, det får vi trukket det ned over hovedet. Så er der større forringelser og alt det, der skulle være gratis. Ja. Demokrati, demokrati, demokrati. Alt, hvad der skal være gratis, det skal der være gratis. Gratis. Hvordan får vi lige økonomien til at hænge sammen? Og så er der også en del, der har spurgt ind til Vilhelm. Hvad er det med den urtehave? Ved du hvad? Det er jo sådan noget, vi er nu sad til at vente med til efter, tænker jeg lidt, at vi har haft denne her fantastiske, og hold nu fast, det bliver Danmarks historiens allerstørste kulturelle remix. Hvad I andre, I vil gøre landet over, fordi det er jo også sådan noget med transport og den slags. Jeg ved det ikke. Jeg ved bare, at det er muligt, at I vil også kan gøre noget derover, og der er lokal TV der, og så smider man det. Ja, vi sætter det på hovednettet. Og så, så suser det direkte til det statslige internet. Det bliver det jo også snart. Jeg ved ikke, hvor godt eller hvor slemt noget er, eller hvor noget ikke er. Jeg synes bare, at vi kan se rigtig mange mennesker derude, som lider, som ikke har det godt. Og at, det må heller ikke være sjovt for nogle af dem der, som desværre er kommet så dybt ind i det, som de sidder i. Hvor de så bliver ved med at nægte, og det kan jeg godt, og nej, så, det må jeg ikke sige, fordi det er jo så mit parti, som, men det gør du alligevel. Så, altså, alle de der ting. Fint nok, det har været der. For nogens vedkommende, så er det vel bare det her. Det er morsomt. Ha, hvor er det morsomt. Det skal bare den her. Så, tak. Hvor er det morsomt. Og nej, hvor har de hygget sig, og på andres bekostninger, det ene og det andet. Fint nok. Altså, jeg skal ikke lige kunne sige, om det der 14.000, det er stedet på Jobcenter Sofres side, men noget kunne tyde på det, og noget kunne tyde på, at der kommer flere til. Hvad skal noget hedde? Det ved jeg ikke. Altså, en Anne-Marie Helger, en Kim Larsen og en Tusen. Tre af dem, hver indeholder en mobilmast. Og hold så lige godt fast. Hvordan har du fundet ud af det?
Jo, fordi den senere år, der har der jo været kæmpe rotteproblemer i København. Altså, vi havde jo på et tidspunkt John Wayne og hans assistent, som var ude med Reffel. Jeg skal lige love for, det var altså... Det var lige før, det var noget af en thriller, det der, ikke? Og vi kan jo ikke blive ved med at bruge alle de gifte, vi bruger. Så derfor så er vi jo så nødsaget til at sige... Ja, vi hiver i nødbremsen. Hvor inden den sidder, den er der et eller andet sted. Undskyld. Ja, så sadler vi op. Så sadler vi simpelthen op. Prøv lige at forestille dig, at der er ikke noget signal. Der er kun signal et sted. Kan du også høre musikken? Ja, jeg kan se på signalet. Okay. Ja, ikke? Hvor mange ting har ikke været for meget, og hvor meget er ikke med lovgivning, som er blevet fuldstændig... hvor man tænker, det er sgu da ikke det, vores land handler om. Altså... og så igen, så man bliver trist på en positiv måde, fordi man siger til sig selv, ja, jeg må tilgive mig selv for at tilgive, at de under deres opvækst et eller andet, og så ikke fik de der eventyrene fortalt, altså. Jeg tror det er lidt det, der hænger, altså. Fordi ellers så ville der være nogen, der ville spørge, når man var i gang med gardneriet, så ville de spørge, Vilhelm, hvad har du så sået? Bønnestagfrø. Hvad har du? Ikke? Altså, og det... Det vil jeg da gøre. Det må man ikke. Ja, der har vi den igen. Græsset må ikke betrædes. Græsset må ikke betrædes. Men prøv at høre her. Når vi samler alt det her, så er det også det, der handler om Amnesty International. Det kommer til at handle om børnekonventionen. Der kommer til at være så meget på så mange områder, så... Har du først fundet ud af det nu? Nej, jeg synes, altså, jeg ville selvfølgelig gerne have haft Kim Larsen, han stadigvæk var i live, så han selv kunne have set det der med de tre papmaché-figurer trillende igennem, hvor der er en mobilmast inde i dem, sådan, så der er mere en signal nok, ikke kun til deltagelse, men også dem, der kommer på. Yes, let's do this, I'm ready. Tak fordi du så med, tak fordi du lyttede. Forbliv sund, forbliv rask, forbliv positiv, forbliv munter selv i disse tider. Sæt op omkring jobcenters ofre. DK Docs TV, husk det åbne brev til dronningen med Carl Henrik Rørbrek, packsteam.org, Kreatrix 13, der er en lang række, Michael Thomsen derude på facen, han har sikkert også et eller andet, som han gerne vil, eller finde ud af noget, fordi at, det er tid til at rykke, vi kan ikke vente længere. Ja, det var sådan set alt for nu, så sidst, men ikke mindst, pas på dig, hej.